sjove er jo, at indtil videre så forløbet jo gået det, som det gjorde sidste års finale. Der stod også 2-1 på det sidste år. Vi skal have 7. Slut. Det kan det i hvert fald hurtigt blive, hvis der er, at de ikke spiller bedre. Ja, hvad kan det blive? Slut. Skal vi ind i dag? Jeg har hørt noget om, at, at I ikke går hele vejen, fordi at I tager ikke fries med, I deler fries. Jamen det er... Også når man stiger i bøger, så tager man ind i fries. Jamen jeg synes jo faktisk også, det er en fejl. Men, det var fordi Bilde havde sagt, at han godt, det var ikke nødvendigt at have... Så må Bilde jo spare for egen regning. Jeg synes, at det er nødvendigt at have minimum en hel pakke. Så spørgsmålet, om den tæller som sådan rigtigt. En lille fries her. Uuuup! Og den løber først. Nej, jeg tror en halv, det er godt. En god halv. Nå Peter, du sidder derovre og gemmer lidt på kassen her. Der står godt nok en mix på toppen. Jamen jeg ved godt, hvad der er inde i den. Jeg glæder mig til at se den. Og mix, det betyder noget med jalapenos, bacon og ost. Mm-hmm. Og det er jo, hvad er det for en kamp, vi skal se der? I kamp 400. Nåhå! Nej! Jeg tror faktisk måske, der er to bøffer. Kan det passe, at der lægger bacon ind imellem? Nu vil jeg lige sidde og få lov. Kan du prøve at løfte det her? Nej, hvor er den? Jeg tror, den er bagt ind i. Nej, indbagt bacon. Det er måske også noget, han vil sige. Nå, må vi bare lige må vi få... Det er jo fordi, det er fjerde kamp, og vi stiger altså 100 gram per kamp. Skal vi lige have en NBA-eksperten tage sin første bid? Vi håber alle på en kamp 7. Jeg vil bare lige se ham hernede, der sidder her. Nu kan vi lige prøve at zoome lidt. Han er sorgens dag i dag, da IKEA er blevet røvet, står der i Ekstrabladet. Men han er jo altså også med på det, den kære Christoffer Vestrup. Ja, men han er altså også med på 400 gram dernede. Jeg vil sige, at jeg har altså kylling, burger eller et eller andet. Deluxe. Ja. Så efter man bliver producer i en enkelt kamp, så skal man have deluxe. Mm. Og så skulle du lige tjekke den, Peter. Ja, man lever med. Så blev du lige lidt interesseret. Ja. Det lyder sådan, det lyder sådan. Du skal ikke slå den her på scenen. Altså, man ved bare, hvor mange sure ofte der kommer i studiet. Ja, jeg kan kun sige, at du er lige over halvvejs. Den bliver cirka dobbelt stor, hvis vi når hele vejen. Mm-hmm. Nå. Det var 3 minutter. Det var vist rigtig mad over for nu. Velbekomme. Og god kamp.